Jeg har Birger Jaron her, og i denne video skal vi snakke om Aweber Autoresponder, som er en automatisering af e-mailsystem på en e-mail-server. Det koster cirka $1 at få det oprettet, og det er en del af din markedsføring, infrastruktur, og det bliver en af dine ejendomme. Jeg har lavet et link til dig. Videoen, som du vil kigge på nu, oven på det video, der skulle der gerne være et link, som du klikker på her. Og når du kommer derind, så skulle vi så gerne komme ind på en landing page, altså en side, som du lander på. Og der klikker du på pricing, og her kan du se priserne for, hvor meget det kommer til at koste dig. Vi skal have oprettet dig for det første måned, som kun koster $1. Så vi klikker på sign up for just $1, og måned efter vil det så koster dig $19. Hvis du vil spare nogle penge, du kan spare $8 ved at købe en 3 måneders plan for $49, eller du kan spare $34, hvis du køber for et helt år. Og det vil jeg nok anbefale dig, at du gør det her, men du kan også godt vælge at betale $1 her, men det er cirka 5,5 kroner her. Og så er det jo bare et spørgsmål om at udfylde de rigtige informationer, om du vil betale med Visa, Mastercard eller American Express, eller hvad du nu har af betalingsmuligheder. Og så klikker du på I agree, og derfra bliver du så sendt videre til et site, hvor de siger tak fordi at du har oprettet en konto, og de vil sende en mail til dig, som du skal åbne. Og så skal du klikke på det link, som er i din mail. Jeg har allerede en konto, så jeg vil gerne lige logge ind på min konto her, for at vise dig, hvordan du så bruger dit website. Så nu er jeg logget ind på mit kontrolpanel hos Aweber, og der har jeg så flere forskellige lister med flere forskellige navne, og jeg skal vise dig, hvordan du opretter en e-mail liste, som vi skal bruge på vores her i den næste video. Og jeg skal lige vise dig det. Jeg klikker på Create and Manage List, og der er en grøn knap her, der hedder Create a New List. Den klikker jeg på. Og det første site, som du ser, det er Basic Information. Her taster du så navnet på din liste ind. Du laver et navn, der hedder test. Vi kalder den for test class. Vi har lagt til Birger og min mailadresse er test class.info. Du har sikkert også nogle flere informationer, som du skal taste ind her. Notification name. Birger og jeg vil gerne have påmindelser på denne mailadresse, der hedder testnablag.mln-class.info, som vi oprettede i den sidste mail. Og når vi så har udfyldt det, så klikker vi på Add, og her er den så successful added. Og når vi har gjort det, så klikker vi på Save Settings, instruktioner i hvordan vi bruger det. Du kan også godt uploade et logo eller et billede af dig. Lad os nu taste vores informationer ind. Company name, og ja, webadresse er http://class. E-mail signature, der bruger vi igen vores mail, som vi har oprettet i den sidste video. Og så skal vi save settings. Require opt-in on web form. Der vil jeg gerne have, at du tager den her af, så den står på off, og så bliver den rød herovre. Og bagefter skriver du confirmation page. Den venter vi lige med. Og så klikker vi her på Save Settings. Sådan, så skal vi op igen, og vi skal ind i det tab, der hedder Web Forms. Og her er der en grøn knap igen, der hedder Create a New Web Form. Så skal vi have lavet et nyt webform, og der kan vi prøve os frem med enten ved at lave det helt fra bunden af, eller vi kan også godt bruge en af de templates, der findes i forvejen på webforms. Og jeg tror, jeg vil bruge noget, der måske er populært. Vælge en af dem her.
Vi kan tage den her med pil på, så vi vælger lige på farve, der matcher. Grøn knap og blå baggrund. Og når vi så har valgt vores form, vores template, så skal vi klikke på Create, New Field. Når vi skal klikke på Load Template. Og til at starte med er der to felter, som vi skal bruge, vores navn og e-mailadresse. Men jeg vil godt lige tilføje en ekstra, og det er felt, der hedder tilføj. Og den laver vi til tekstfeltet. Det skal være et felt, som er required, det vil sige, at brugeren kan ikke komme videre, før at dette felt er udfyldt. Save. Nu er der 3 felter. Og så vil vi godt slette den der. Så slette det her stykke her. Laver det lidt større. Og klikker på Save Workflow. Og sådan, så har du oprettet en server, en mail server. Og vi kan se den ved at gå ind på MyList. Og så skulle vi gerne kunne finde vores liste hernede. Der er vores liste. 0 subscriber. 0 subscriber. Den er der. Og når der begynder at komme folk ind på den her e-mail liste, så vil du kunne gå ind på det fanepleje, der hedder subscribers, for at se hvem der har skrevet sig op på din liste. Og du vil kunne blive ved med at promovere til den liste, så længe de er på din liste, og så længe de ikke har cancel eller unsubscribe din liste. Nu skal vi over på fanebladet, der hedder messages, og der er der et undermenu, der hedder follow up. Den klikker vi på. Vi går lige tilbage en gang. Min computer er lidt langsom i dag. Ja. Der er flere menuer, som man kan vælge imellem. Der er HTML message, plain text message og paste in HTML. Det vi skal bruge i dag, det er plain text message, fordi det er de hurtigste og de nemmeste e-mail redskaber. Så er vi inde. Så det vi skal have gjort, det er at skrive vores automatiserede e-mail besked. Og vores første besked kommer til at hedde hej, og vi skal igen sætte et parameter på. Hej, first name, tak for din ansøgning. Vi vil kontakte dig hurtigst muligt. Og her kan du være lidt kreativ og bare skrive. Jeg vil for eksempel lave flere beskeder som opfølgning. Og i den første besked her vil jeg så måske lægge et link til et andet site, hvor vi kan præsentere forretningsmodeller og produkter eller videoer osv. Vi kan sætte links ind fra YouTube, hvis du laver en videoblog på YouTube, så kan du gøre det. Eller du kan også godt promovere dit Facebook fanpage. Så mulighederne er store her, og vi kan bare sådan set sætte det ind, som vi vil.
Jeg laver lige link bare for at vise dig, hvordan vi sætter et link ind. Alle vores links skal starte med http:// og så kommer adressen så. Vi har så sat alle vores links ind og vores tekst ind. Så klikker vi på knappen, der hedder Wrap Lines. Og det er så her, hvor vores links bliver automatisk lavet om til et link, der kan bruges. Når vi så har gjort det, så siger vi Save og klikker Next. Sørg for at vi kan track det ved at vifte den her funktion af. Klikker Save med Exit. Og her har vi så vores første e-mail. Lad os prøve at lave en mere. Klikker på Plain Text Message. I vores subject vælger vi navn. Her er nummer 2. Her skriver jeg bare et eller andet. Har du læst den sidste mail, jeg sendte? Hvis du ikke så det link, jeg sendte til dig, så sender jeg det herned igen. Og så klikker vi igen på Wrap Lines, klikker Save og klikker Next. Og så får du så en menu, fordi at det er mail nummer 2. Så der skal du finde ud af, hvornår den så skal sendes. Det er så her automatiseringen kommer ind, fordi her kan vi nemlig bestemme, hvornår den her mail her skal sendes. Og nu siger jeg, at den skal sendes dagen efter, så det er en dag efter den sidste e-mail, der blev sendt. Mail nummer 2. Hernede kan du bestemme, hvilken dag eller hvilken klokkeslæt det skal sendes. Jeg vil så ikke lige tage mig af det, fordi vi siger bare, at den skal sendes en dag efter. Og vi skal huske at tracke vores kliks. Og så siger vi Save Exit. Sådan der. Nu har vi fået oprettet en e-mail list. Vi har oprettet en webform. Og vi har kigget lidt på, hvor subscriberne kommer ind hen. Og så har vi oprettet 2 automatiserede e-mails, som bliver sendt over 2 dage. Så nu ved du, hvordan man laver en autoresponder.